Smager det godt, morfar? Ja. Smager det godt? Ja. Det var godt. Vi ruller og ruller, skulder ved skulder, ja, procent det ruller, så giv os et trus. Vi ruller ud, vi ruller ud, til det vi ikke kender. Hvad så? Så, skal vi glæde dig til at flyve? Det gør jeg. Gør du ikke? Grønland? Grønland? Det var flot. Så er dine beroligende piller. Jamen, jeg har ikke flyveskræk mere. Du har ikke flyveskræk mere? Så skal vi mellemstoppe. Lusak. Lusak. Kanger Lusak. Kanger Lusak. Hvis jeg kunne flyve, skulle vi aldrig mere vente i det dårlige vejr, når bussen ikke kom. Hvis jeg kunne flyve, skulle vi aldrig mere være stuck på økonomien, når vi skulle til Rom. Har drømt om det. Mathias? Ja? Prøv at kigge. Nej, hvordan flyve, kunne vi danse hele natten, uden at tænke på, hvornår vi gik kold. Hvis jeg kunne tage dig med helt til verdens ende, ville du dele Mælkevejen med mig. Vil flyve op mod solen, være helt alene, mens jeg danser på skyer med dig. Er vi her? Det, jeg siger, det ligner lige sig selv, det hotel derovre. Er du glad? Nå ja. Vi er på vej til dig, julemand. Lige ude efter næsen, med varme huer på, og ski i flyvende fart. Er vi der ikke snart? Vi har det med, du går og tager, for så bliver der jul og gaver. Nå, Dolly, hvor er vi henne? Inuk. Inuk? I just landed, it's going down. Yeah. I just landed, it's going down.